Mælkegård, risengrød. Helt ærligt, jeg troede, jeg havde glemt min ringtone, altså. Hallo. Hej, Malle. Det er mig, Tulle. Hej. Jeg tænkte bare, hvad laver du egentlig? Ingenting. Jeg har bare ondt i armen fra sidst du skød mig, og så spiser jeg risengrød. Altså. Ej, jeg kan med at spise risengrød. Og nej. Eller jo, det må du faktisk Okay, gerne. der skal der kanel på, ikke smør, for det bliver for klart. Så, ja. Jeg kommer over nu. Ja. Jeg kommer over nu. Hej, Malle. Hej. Putter din mor vand i det? Nej. Nej, det går ikke. Putter du så i? Jeg bare putte helt almindelig risengrød i skålen. Hvordan går det ellers? Luk lidt tøj. Hvor er det sjov, hvor er det sjov. Hvor er det sjov. Nej, sjov. Det er sjovt. Nej. Du har faktisk ret, den er lidt smør. Det er simpelthen nok, fordi du har smør i. Au! Det er du rent smør. Nej, det er risengrød med smør i. Sådan, så det bliver rigtig smør ovenpå. Det er smør, og så er der så lidt her risengrød. Okay, altså. Underligt. Hvad skal du i morgen? Jeg skal være sammen med en af mine gamle kærester, som jeg er ved at skole igen. Fordi det var slet, altså, det var mig, der stod op. Han var simpelthen så kikset. Det var slet ikke mig, der var kikset, altså. Ja, man, det var helt vildt. Altså, fucked up, altså. Fucked up. Men altså, det var bare, så fucked up, ikke? Tak for risengrød. Tak, tak. Nå, jeg skal videre. Ja. Jeg vil lige glæde mig til god risengrød. Ses, taber. Og så for det andet, så sig til din mor, at hun skal putte sødmælk i, og ikke vand, vel?